Ist noch wen, sir. Du bist cool, Mann. Yep. Så, Polaren, nu er jeg gået live, og det skulle gerne virke den her gang. Skal vi ranked? Nej, man kan jo ikke spille ranked så mange mennesker. Jeg er kun i level 11, jeg ved ikke så meget. Jeg er også kun level 11, jeg ved det ikke. Jeg er level 27. Kun? Ja, hvor er det, du virker? Åh, jeg skal måske klikke det. Well, det var en lille smule footy her i det der. Åh, sådan der. Sådan der. Nu sad bare vente på mig. Okay, jeg er den eneste, der rører den. I må ikke røre den. I dare you. Nej, det gør jeg ikke. Se. Is. Is, jeg kan tage den solo. Du kan se det her. Okay, nej. Bare se det her. Det var nice nok. Undskyld, det er det. Elsker. Jeg rammer ikke en skid i nu, kæft for jeg så jeg bliver bare bygget helvedes til. NEJ! Det virkede. Ja, LOL! Jeg snittede! LOL! Det der med, at du scorede på, at jeg skubbede til dig. Ja. Prøv at se, hvordan jeg lige... Du ramte den ikke. Du ramte den ikke. Nej, det var før det, da du ramte den. Ja, jeg kørte ind i dig først, så den fik fart på op. Nå, jeg dropper frames, men jeg dropper ikke frames derinde. Men jeg vil skyde på, at Rocket League nok ikke er optimeret til, at jeg kan tabe ud af det, ligesom jeg kan i CS. Du kan spille det i Borderless på dig. Det gør jeg også, men du taber ikke frames, når det er sådan, så at du ved ligesom CS går fra, at man kører det, der kommer ind med SMD, ikke det nødsnit på det. Ja. Åh, det er rigtig godt. Ja, der var bare ikke nogen af os, der nåede den. Nej, det var så sjovt. Prøv jeg faktisk, den gør på det. Det lyder sandsynligt. Du får svar på de spørgsmål, Danny. Nej, jeg dropper ikke umiddelbart frames, men jeg taber ud og spiller ud, det skal jeg nok lade være med. Nej, så tæt på. Går den lidt på. Gør den stadig det, Daniel, eller hvad? Det er sgu Danmarks chef. Officielt set er det vel Opel, der er sgu Danmarks chef, så efter man er formand for foreningen, men jeg vil ikke bare kalde mig sgu Danmarks chef, det kan jeg godt løbe med. Jeg vil gerne påstå, at du er mere eller mindre ansigtet ud af til efterhånden, Polar. Hvis der er nogen, der spørger, eller hvis vi spørger nogen, hvem Mads Polar Andersen er, så vil vi sige, ja, det er kamp, det er, men for CSGO Danmark. Åh ja, mål. Yes! Nu var det mig, der fik chancen for at sige det. Fuck ja. Yeah. Bum. Det er aggressivt alligevel. Så er der indlæg. Og så er de vel ikke. Jeg håber, han stadigvæk sad og kiggede med på streamen. Jeg havde lige håbet, at han var gået, så han ikke kørte. Jeg sådan sad og roser ham. Ja, lad os bare kalde det Ros Polar. Ej, det kan jeg godt leve med, Tim. Det kan jeg rigtig godt leve med. Er ikke noget, du så? Ej! Putte, altså... Hvad er klokken lige? Jeg fik måske den lidt forkert, eller klokken er sen. Man bliver fanget af det her streaming, det er faktisk ret hyggeligt. Det er mega hyggeligt. Jeg gør det. Okay, nice. Der var en anden, der skubbede til mig. Nej! Ja, det var mig. LOL. Ej! Det der med, at de var meget tæt på et næsten poetisk selvmål på det. Ja. Nice. Jeg kører bare frem og tilbage. Hvordan er selvmål og poeti, kunne det? Nu er det smidt. Hold op, hvordan er selvmål og poeti? Forvejs på dansk, at det hedder poesi, hvis det endelig er på det. Det er kun på engelsk, at det hedder poetry. True, men alligevel. Men lad os bare snakke lidt engelsk, det er vel okay. Ah, men for helvede. Men Danny, det er også lige at finde tiden til det, ikke? Igen var de tæt på at lave selvmål. Ja. Gjorde det ikke, men de var tæt på.
Jeg er lidt træt af deres målmand. Han må gerne gå væk. Skal jeg lige sjerne ham? Skal vi få ham væk? Ja, skal vi skubbe ham væk? Bare ud med ham. Ud med ham. Job. Bare afskaffe ham. I'm all this, guys. I'm all this. Ready for this. Go away. Ah, så skal jeg ikke. Jeg rammer de her lige. Åh! Oh, nej! Det igen, jeg er træt af deres målmand. I igen, drenge. Jeg kan ikke gøre noget, stedet bare. Det er det, jeg siger. Han er irriterende. Han er i vej. Så lad mig sige det sådan her. Jeg har også den filosofi, at hvis den der, man skal streame, så skal man også gøre det, fordi man hygger sig med det. Man skal ikke se det som et arbejde. Altså, det skal være noget, man gør, fordi at man... Men jeg har også styr på målmanden. Det har jeg også. Så kræver det bare lige, at der er nogen til at defende vores mål også. No offense. Se, hvordan det går. Åh ja, og så er der mål. Og så er der mål. Det er der. Det kræver sgu, du rammer til alle. I got this. Nej. Nej, de er alle så stille. Det skal vi have gjort noget nyt af. What the fuck? Woohoo! Det kunne være sådan på et eller andet tidspunkt, når man finder tid til det, at man skal prøve sådan en langrendsstream, som du har gang i på det. Det er virkelig, virkelig hyggeligt, Polar. Og så fra du gav op. Ja, du skylder 3 timer. Jeg skylder 3 timer, vi er også i gang. Var det ikke på søndag? Det var planlagt til søndag, men jeg er live nu, så... Jeg skal smutte efter den her, det er min søndag. Jeg har en fin aftale med denne her Polar, med han hoster mig, når han går opfra. Ah, hvad er det? Mit mål, nej! Så har jeg noget boost, mor. Jeg har overtid. Bare blive bedre til at læse chat. Jeg synes faktisk, Danny, at jeg har læst chat utrolig meget, altså... Ja, du har læst meget. Jeg har svaret på stort set samme spørgsmål, der kom, og jeg sidder ikke med. Problemet med kommunikationen mellem sådan chat og streamer, det er jo, at der netop er den der lille smule delay på. Altså, det tager jo sådan cirka 20 sekunder fra da I er stadig i chatten, så skal jeg lige nå at læse til højt og svare på det, så er der måske gået 30-40 sekunder, før at I rent faktisk får svar på jeres spørgsmål. Ja. Jeg ved, der er mange streamers, når de spiller CSGO, så dropper de her og læser chatten, fordi det er simpelthen for distraherende. Og det kan jeg sgu også godt følge med i dag. Det kan være pænt distraherende, når man sidder og spiller Go. Knaps gaming! Ja. Sådan nu, dreng, kom så! Nå, så står jeg. Jeg lavede lige et perfekt indlæg. Ja. Det gør de også. Ja! Vigtigt! Og se, hvordan vi alle sammen gjorde det. Lige der, der rører alle ind i hinanden jo, så ingen får det. Mange tak, Emil. Så ham der, han skal lige... Ja, tak. Med det selv mål. Hvorfor er der så mange, der hedder cases? Delay, det kommer også meget an på, hvordan er modtagerens forbindelse er. Jeg fik en pizza hat, dreng. Altså, det kan sgu gå meget forskellige gange. Nice. Jeg smutter nu. Men ja. Hvem er ellers på at spille? Jeg er også nødt til at smutte. Men Futte, min tvillingebror, han er gået live nu her, så han tager over på sin egen kanal. Så bliv hængende i chatten, fordi jeg hoster ham. Ja, I kan også komme med på min chat. Hey, Danny. Vi ses på lov. Og Futte. Og Alak, Bauer og Cortex. Ej. Så spørgsmålet er, skal vi fortsætte med noget Rocket League? Mhm. Nu skal vi. Og jeg er offline, Futte. Ja, men du må sove godt på dig, og tak fordi du gider hoste mig. Problem. Se. Men lige vil du ikke lide Rocket League-team på dig? Nå, nej. Han er smuttet fra kanalen. Bare fordi Polar er stadig inde på vores Rocket League-team, og det er ham, der har det. Så vi bliver nødt til lige at vente på, at han forlader det, så skal der spilles. Yes. Når jeg får en ny hat, skal han pizza hat på, eller en pirat hat? Der.
Hvad var den der? Synes nok også, der var lidt for meget larm. Så meget ligner vi da heller ikke hinanden, Jolly Boss. Det er lige til, når Polar han er forladt. Når han er forladt. Setup scamming. Det har han ikke endnu. Så... Jo tak, Polar. Now, vil du være venlig at forlade Rocket League teamen? Hvad hedder du på Twitch? Det hedder food_dk. Men jeg bliver også hostet inde på Polars kanal nu. Åh, okay. Oh yes, jeg fandt dig. Hey, der forsvandt han. Så kan vi spille. Det er jo sådan der. Er det kun os to? Ej, vi er tre. Der er en, der hedder Twist, der skal under. Så måske, hvis vi er heldige, så vil Lapsgaming også være med. Så er dig og Mads i tvillinger. Yep. Det er meget hyggeligt. Jeg tror ikke, der er flere, der skal være med, så vi starter. Så må du riot, Nitra, så jeg kan ikke holde til det den her omgang. Jeg skal nok tage det tid, men det bliver ikke 24 timer. Okay, Twist AFK. Det er måske ikke så heldigt. Altså 2-3, easy. Ja, ja, vi tager dem. Nej, den er bare tæt på mig, er smart. Fint, fint. Tæt på. Det er da en god start. Også bare helt ind i brønden. Så er Twist også på TeamSpeak, så kan det være, han kører med. Yes. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kan høre noget fra mit spil, det er jo fucking højt. Nice, nice. Du kører lidt rundt med dem lige nu. Åh, jeg var bare overbolden. Det var måske ikke så fantastisk smart. Nice one, Twist. Ej, jeg ramte den ikke, tror jeg ikke. Åh, du fik den faktisk skubbet over i den anden side der. Nå, de havde en diva. Så nu, drenge. Kom ind. Ja. Lige der. Det var godt oplæg. Det ved jeg godt. Ah, det var lidt den forkerte vej, du. Så er der indlæg. Det
spiller ikke med controller eller noget? Nej, jeg spiller med mus keyboard. Det er også. Ej, den kan ikke nu. Holy shit! Det var interessant. Sådan kan vi da også gøre. Hvor dreng sådan nu? Kom så twist! Hej Duke siger tak for det. Hvad hedder det? Jeg ramte den ikke rigtigt. Hvem den der? Nej! Nej! Så tæt på. Den var der. Ah, du er måske ikke så godt ramt. Du kan vinde. Hvad? Bravo! Altså, jeg ved godt, jeg skød den i forkerte retning, ikke? Oh, man! Ja. Hvem gør man det? Det er det, man gør. Det er standard. Og den der bold, den gør det. Var inde. Gosh. Ja. Ah. Lopes. Åh, shit. Der er fuck mig. Så din venner dig udfordrer mig til en 2v2. Så skal jeg finde mig en makker. Ha? Ja, det er din makker. Hey. Det må du jo så være. Hej. Wow, den slår hurtigt. Ej, fail. Nej! Det var bare en fail. Arh, de kunne da heldigvis ikke ramme. Det kan vi da sagtens, skriver vi. Han der, den vej. Den vej. Den blev lige lidt for høj, du. Oh shit. Ring sådan nu? Ja, sådan der. Nej, jeg kan ikke ramme. Nej, det kan ikke. Nej, nu kommer den. Nice for det. Har du den? Nej. Det er ingen af os, der er. Sådan. Ah, shit. Ja, ramte den. Ærgerligt. Jeg vil lige blive kørt ned af en af dem. Den der bare løst, eller hvad? Jeg var lige ved at blive kørt ned, han gjorde det ikke. Åh, oh, forkert vej. Det er ikke godt det her. Nej. Nej, men lagde du lige op til dem. Det er sgu meget vej. Altså, de må bare ikke få et mål mere, så det er okay. Hvis vi bare lader dem, så er det en 30 sekunder. Endnu bedre, så kan vi score et mål mere, så har vi da sat dem på plads. Hvad
Spørgsmålet er bare, om vi kan. Okay. Ja, om vi kan. Nice. Hold nu. Åh, shit. Woohoo! Skal den være? Så skal den være der. Ah, de når den først. Sådan der. Og spille dreng. Flamethrower pink. Jeg skal lige skrue det for min musik. Andre. Men exit til main menu, fordi så blev vi udfordret af Gubby og hans ven. Så... Åh. Det skal de da have lov til at se, om de kan klare. Har de ikke en mere? Twist ham, det er min makker den her omgang, så jeg beklager Cortex. Yep. Men yep, de hængende spiller vi CS bagefter. Okay, fint nok. Skal jeg forlade TS? Nej, nej, bare blive hængende. Okay. Nu ser jeg bare med på streamen. Oh, what an awesome. Så vis os, hvad du har, kære Gubby. Ah, det er dig Stabex lige frem, ved du? Vi kommer bare ind. Fin start. Knap så fin start. Nej. Den sejler lige ind. Det må man sige, det... Der var ikke meget at gøre. Jeg tænkte, nu kan jeg komme og tage den, og sådan, nej. Det er bare clean shot. Ja, det var... Oh, nice. Heldigvis røg den langt over. Det er fint. Wow. Nej! Haha, så fik jeg scoret. Øv! Den ramte jeg ikke så godt, den der. Se hvad jeg mener. Ja. Så tager vi så. Åh, oh, nice. Ah. Åh, oh, det gik igen, mand. Jo, nice. Nice. Oh, fuck it. Ay.
den lå lige til ham. Igen, mand. Vi får tæsk, gør vi. Ja. Ja, der er klart, at det er nødt i længere. Jeg skal den vej. Så rammer jeg ikke, det er jo fantastisk. Nej. Nej, twist! Hey, jeg er så junior. Velkommen til streamen. Nej. Ja. Ja. Så skulle vi også have sådan mål. Det er fint. Assist. Også kun fordi han missede den. Ja. Det er sådan de mindste ting, der vi skal til, før der er nogen, der scorer et mål. Du så. Så skal jeg ikke lige miste dem. Oh, nice. Ja. Ja, den er så god. Det er godt, det der. Så er vi på vej tilbage, du. 3-0. Pff, no problem. Du kører. Fuck. Det er fint, de er ikke scoret. Bare nu med. Åh, det er fint. Nice. Fik jeg skubbet den over i den anden ende, det er da bedre end ingenting. Prøv at tage den. Ej. Jeg synes, det er lige med dem der. Ja. Jeg vil sige, det var mere et lockshot. Nå, ja. Kan du gå væk? Har du han? Nice. Nej, jeg tror ikke, du er den eneste, der er med, altså junior, men chatten er meget stille lige nu, jeg ved ikke hvorfor. 21 sekunder, et mål. Det kan vi. Ah, shit. Det er okay. Nu skal vi bare lige have vendt den rundt. Det er godt, man. Det kan lade sig gøre. Det bliver svært. Nu kan det ikke lade sig gøre. Nej, nu kan det. Nej. Til gengæld så gør han sådan der sted for. Nej. Yep. Nej. GGVP. Så CS tid du. Fisk. Der bliver fuld, så springer jeg bare over. Altså hvis der er en mere der med efter det. Det må vi se. Nå.
Er det ligegyldigt, hvad for en rang man er i? Helst gerne have nogen omkring min egen rang. Ja, jeg er MGE, så... Det er fint. Jamen, det er fint. Jeg er ingen foran. Nej, det går hurtigt om, hvad jeg senere. Men det er drenge. Yeah. Jeg vinder den her, fordi jeg er på en win streak. Helst. Ja, det er sådan lidt højt mod. Hvis vi ikke garanterer en, så nej. Ja, skal vi lige give folk et par minutter til de at joinet op i? Yes. Må jeg godt få en light? Du kan bare bruge det link, jeg sendte til den på Twitch. Ja, ellers er der. Så kan du join igennem der. Og hvordan din joiner man den? Hvis du er inde i spillet. Hvordan filen gør man det der link nu? Du kan bare sætte det ind i din browser. Kopiere det og sætte det ind i din browser. Det gør jeg også, men der skete... nu skete der noget. Ret smart. Se, jeg vil gerne spille... Cobblestone, eller Season, eller 7. Gosh. Cobblestone. Mirage, please. The train. Jeg er ikke så glad for Mirage, ærligt talt. Green. Så bestemmer du. Nå, så lige til når vi begynder, så er jeg lige gang med at tjekke igennem SSGO Lounge. Er der tilfældigvis nogen af jer, som der har en MP Guardian? Green? The fuck, man. Not sure if want. Jeg tænker også, det bliver lidt overdrevet. Hvis vi får Supreme med, så skal han godt nok carry meget. Rigtig meget. Er det kun mig? Du skal ikke carry. Jo, det bliver det nødt til. Det er rigtig meget. Jeg kommer i hvert fald ikke til at carry. Kom hjem lidt, skulle jeg tisse. Se. Nu gik jeg jo så lige ud tisse. Jeg kunne egentlig også tænke mig lige at komme ud og ryge. Så hvad siger til en lille giveaway? Det kan man da aldrig sige nej til, kan man? Giveaway? Hvad giver du væk? Jeg overvejer, om det skal være en Sword of Serenity eller en Flamme Sark. Jeg har ikke noget Flamme Sark, så det må du heller give mig. Så det er det fandme Sardin i den her omgang. Lops Gaming 2 sekunder, jeg screen lige aften reset. Jeg mangler faktisk bare en, der ved. Og to. Eller er du for mig? Ikke for min skærm. Og så lige til noget, du måneder lige inden, så jeg har noget tid til at... Se, nu laver vi som sagt den der giveaway. Det vil sige, at jeg kunne lide at ryge, og så kan I raffle away, mens jeg gør der nyde med god musik. Er der giveaway? Oh, what the fuck. Windows 10, jeg får ikke med til at gå over. Det er god. Husk at TV. Er det værd om at give en f.eks. en Monkey Business fieldtest eller en Patreon, altså også mindre fieldtest for en PL5 SMR fieldtest? Twist? Jeg går helst efter Profit. Bare kigge efter, hvad de er værd. I guess. Den er 5,35.
Okay, husk lige på 5.35, okay? Jeg er dårlig til at huske, men okay. 5.35. Og hvor meget var den værd? 5.35 eller hvad? Fuck, nej, så mistede jeg på det. Det er en god sang. Hvor meget spændt er der at tjøre den rifle der? Det lød som om, der er en, der kom tilbage. Ja. Yeah. Så skal det væfles. Jo. Oh. Ja. Nej, han forlød mig sørme ikke. Det var da ærgerligt, var. Hvem er det? Det var Inhuman. Inhuman Reactions. Det var ærgerligt. Så trækker vi en ny. Hey, Cortex! Oh. Men vi er vel venner, håber jeg. Ja, ja. Yes, det er vi sgu. Så, er vi tænkt at bruge det her nu? Well, I say thank you. Det er korrupt. Nu skal ham der... Inhuman, nej. Hvad han følte ud mig, ikke? Ja, det er godt med dig, Gubi. Vielen Dank. Og nu gav du jo to nye cases, og så bliver den næsten nødt til at åbne nogle cases. Ja. Jeg kan da sagtens skifte flere, jeg har masser af cases, som jeg bare ligger og fylder. Nu åbner vi dem, så. Good luck, good luck, good luck, good luck, and... Nej. Nej. En UMP Riot. Uhyggeligt. Så, lige den sidste der, så. Whispers Talk. Pis. Namsen er det jo. Begynder vi? Yes. Eller er der flere, der skal være med? Well, måske hamsteren Philip. Hvis han har lyst. Og hvad synes du egentlig om det billede?
Det er okay, nice. Det er fabulous. Hey, Mikkel Sørensen. Ja, sure, Oliver. Jeg har 31 viewers, så der er ikke nogen viewbot den her gang. Det er dejligt. Var det viewbot sidste gang? Ja, sidste gang jeg streamede, det var ikke så godt. Hvor meget var du på? Det var på 140 viewers konstant, også hen over natten. Jeg var på der klokken 5:30-6 ish. Der var en stadig på 140, der var ikke nogen, der skrev. Det er ikke bare viewers, der falder sundt. Hallo, Michael Ulle. Hallo. Well, ja, hvis der er plads, Morten. Jeg kan ikke love noget. Kasper, at mig mit link ligger lidt længere op, Morten. Så er der indskrift til jer. Der var ikke plads mere, desværre. Vi starter. Okay. Ready. Let's roll. Stund. Goddag. Vi er brødre, Martin. Hej, Brock. We must move. Så skal der flækkes nogle hoveder. Eller, vi kan flække mit hoved. Isvise. In the storm in the gift. What the fuck? Jeg så virkelig fast i drog. Jeg spectated i warm-up. Så jeg kigger på en af jer. Hvem er det, der går rundt med en USP og lige har skudt en? Det var mig. Jeg sidder bare og spectated dig. Jeg bliver ikke selv levende, så... Det er ikke i gang. Nej, men... Oh fuck, du gav mig et chok. I gang med warm-up. Kom nu, spil. Lad mig være med. Ej! What the... Nå, jeg spiller åbenbart som putte. Vi er én person i det her spil. Like that. Ja, det er vi. Hvem venter vi på? Sådan, der står jeg er connected. Ja, nå, der ligger du. Ja, men du må bare lige rejoin. Men jeg kan se, at du er i gang med noget late night strøm. Det er godt, du har strøm set. Vi elsker også dig, Panita. Bare rolig. Jeg kan ikke bare rolig. Nu må jeg spille med. Hvad fanden er det for noget? Det bliver lidt weird. Han kan gå bare for Dixon. Easy.
One dick. Nej, åh, oh, sådan der, du er fandme. Er I klar til ikke at blive carried af mig? Ja, altid. Skum. Åh, oh, ej, twist, tog du min kill? Åh. Oh. Åh, oh, der står en buk her, man. Jeg hedder Footy. Nej, overhovedet ikke noget at gøre med det der Gubbi. Jeg hedder Footy, fordi at jeg startede med at spille Left Field Source for mange, mange år siden efterhånden. Og i den forbindelse, der havde jeg ikke noget gamernavn, så der var nogle tøse af den klan, jeg skulle tage join, da jeg fik lov til at vælge mit navn. De synes, jeg skulle ud Footy, og det har jeg bare hele tiden. Jo tak, Mikael. Nå, drenge, hvor går vi hen? Bare rush B. B til det fails, er det ikke det, man siger? Jo, jeg er enig. Jeg vil pine lead gaming. Jeg er ikke polar. Polar går i seng. Jeg er polar spore. Jeg skal jo high polar. Jeg sidder også bare som... Polar er en del af dig. Nej, han er min dårlige halvdel, ikke det man skal sige. Jeg er hans bedre halvdel. Det er nu en tvilling på. En af doors. Fuck, min er fundet plantet. Lækkert. Der kommer en bagfra, hvor vi kom fra. Han snakker pænt, bror. Connector, connector. Nej, nej. Ja, der. Hvor finder han en dors? Åh, han er low. En dors. Han er fucking low, ham der. Nej, super. Super. Og også super. Er der en, vi ikke snakker med, så du taler ind i? Det er snakket til Oliver. Jeg ved ikke, hvad man. Jo. Som der er shit. Ja. Nej! Kom igen. Hvorfor kan han ikke komme til os? Det kunne han sikkert også. Hvad med dig? 3 sekunder mere, så jeg slader dig. Han fik bombplant altid noget. Ups. Nå, har vi en strut. Vi er op for noget. Er der ikke en, der gider sende IP'en til TS endgame? Let's go, my brother! Jeg kan godt lige prøve at gøre det. Jeg gør det. Jeg gør det. Jeg er alligevel urolig. Nej, ikke urolig. Ikke lige så meget værd. Kan man godt copy-paste endgame? Sagtens. Der var en, der havde pushet langt væk. Gratis NPC til mig. Godt kørt op som. Jeg er en dedikeret bomb carrier. Der tror jeg ikke, vi skal gå ned. Nå. Oh. Okay. Det skulle vi nok ikke have gjort, nej. Nope. Det var ikke smart. Det går, det går. Vi køber nok. Ja, vi køber. Ej, køb. Vi fik bomb den første runde. Scout og en gud forbi. Hallo. Oh, hallo. Hej. We must go ahead. Bare prøv at fordele det for picks, altså det burde kunne. Ja, jeg havde tænkt mig at blive B. Throw in the flashbang! Du har fået 3 kill på B. Bare for lige, please. Jeg ved ikke, jeg skal have mig noget bedre lysis, men well, min eneste lampe er der om bagved. Kan du booste mig herop, Gul? Der er en, der boostet drop zone. Wow! Fuck, jeg blev for sejt. Min bror, der kan ikke umiddelbart huske dig. Navn siger lidt, men... Fuck, der står en henne på en. Ikke helt meget. Der er en drop zone igen. Den sidste er også kommet ud mod langt nu. Guys, I skal have fat i pack. Men du sagde, at det var en drop, ikke? Ikke derovre.
Det ved jeg, kan vi pack? Jeg har den. Okay. Det er lyst, de bliver til at tage. Ja, I kan bare fake B, hvis der bare... Jeg tænker at skulle tilbage til B igen. Ja. Det tror de ikke rigtig kommer til at ske. Vi vil bare hoppe ned i drop zone og gå til venstre. Åh, skal det. Der er en højere site. Hvad er det, du hedder på Steam World, fordi de touchdowns siger mig ikke så meget. Lækker, lækker, nice. Fandt planter. Der er bare en eller anden for meget. Åh, det er lækkert det der. Hvad hedder nice. Det der dernede egentlig? Hvad hedder det der? Bare kald den B-door. Så bliver alle sammen med. Det er ikke lige alle callsene her, så. Nogen der vil have AK'en, jeg vil hellere have købt en scout. Jeg vil da gerne have den, hvis der. Jo tak, hyggen skokkesok. Hvor går vi hen? Så jeg kigger B igen. Jeg tænkte, at jeg skal prøve at tage nogle peaks, og se hvad der sker. Official Vic. Jeg hedder ikke Mads, jeg hedder Jeppe. Åh, det må være jeg tænker. Der var en, der flashed drop zone. Lad os trække den tilbage på en. Åh, han timed out, det var det fantastisk. Hvem? Åh, typisk. Det er fint. Prøv at vi trækker den over mod A's, det er dårligt. Vi kan bare lige droppe der. Fuck. Der er en med 12 lige her. Flashbang! Og lige selv, når han er tilbage. 12. Det der, det var så horribelt ramt. Altså. Throw in smoke! I'm throwing a flashbang. Jeg planter. Activating the bomb. Grenade out! Der er en, der er høj. Flashbang! Der er en dors. Det der. Der er en på site. Jeg slår. Prøv at se. Der er en, der spawner os. Ej, hvor er det pinligt. Bare vent, bare vent. Og bomben. Oh my god. Det var 60, undskyld. Bomb has been defused. Counter-terrorist win. Ej, det er pinligt det der. Oliver, han har 0 thing, like game. Er der en, der kan droppe med Recognize mig? Come on, come on, let's go! Ja, jeg bliver vel meget nødt til at prøve at få nogle entries. Jeg slår dig. Der var 1. Fight. Et sejt. De har smukket drop af. Fik en drop. Ring sejt. Sidste op sejt. Sidste herude, bare kom. Inderplant. Sidste. Åh, okay, check. Nice. Der kommer door. Yep, sådan er stink nu. Sådan. Jeg slår dig. Uden armor. Chili bots. Giver du? Kan jeg gå for den der Famous, please? For en Famous. Kan jeg gå for den der Famous? Ja, jeg er ikke så glad for en. Kan jeg gå for den der Famous? Chili blødt nu efter. Vil du have et drop? Ja tak. Tak. Hva? Og så fik jeg den engang. Han er ikke bare så langt, ligesom. Jeg slår. Jeg er begyndt at rotate væk fra I. Nu skal vi også skynde os at plante. Plant upside.
punkt lige ved bag det. Jeg kan ikke ramme. End dem. Throwing fire. Er det sammen? Kom, jeg kommer ned og drop. Der kommer bestemt bagfra, ja. Ja, jeg håber bare, at det clear. Bring. Du skal tjekke hans huset. I'm planting the bomb. Det her er sikkert på clear. Fint, fint. Nej! Vi kan komme bagfra. Muligvis drop. Ja, jeg så, sekund, du sagde det her oppe i drop. Grenade! Er du oppe, eller han hoppet ned? Hoppet ikke ned, han gik. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg blev ved med at crash. Jeg tror, han kommer langt. Han er saber. Saber? Hvad for et våben? Jeg skal ikke huske. Vi må prøve at tage mig selv til. Pas på drop. Det er nice, det der, guys. Jeg ved ikke, hvorfor den ene er i det. Ja, men jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg bliver ved med at hvem vil gerne have 4? Jeg vil gerne. Jeg tror, jeg er footet. Jeg ved det ikke. Så må du godt få bumpen med dig. Together we can do this. Det er godt nok det her, drenge. 3 runder ind, så videre det. Ui, mærket. Jeg beklager, jeg hele tiden tager mig ud. Jeg ved ikke, hvad der sker. Fint, vi klarer os indtil videre. Ser du? Nej, slået. Nogen midt. Han var nede i drop. Jeg flasher midt. Ellers kan jeg komme mod A med den bump der. Bare plant her, jeg tror. Det er godt, vi planter bare B. Activating the bomb. Ja. Meget godt, den kommer. Den kommer doors. Nice. Det er der sidste helt om bagfra. Jeg havde ham ét liv. Oh. Og hinanden. Jeg vil sidst se drop. Så han kommer langt. Ej, han er drop. Han er stadig oppe, han går tilbage til langt nu. Han er helt for 35. Jeg kan ikke nå det, vel? Nej. Det var M4. They cannot stop us now. Ej, slå. Det fik han ikke lov til. Åh, så han fik et chok. Håber jeg da. Så giver du et drop, du har penge. Mange penge. Kan jeg få en Rig 9? Ja, jeg vil også gerne bære med en tak. Jeg vil også gerne bære med en tak. Jeg har droppet ind til dig, Cortex. Åh, tak. Ah, okay, nej, det blev taget. Tak, Oliver. Åh, tak. Jeg er faldet tilbage, dude. Jeg går. Jeg slår. Bomb bagløs. Nogen lang. Jeg slår. 1-87. Hvorhenne? Han kommer op. Jeg ved, jeg kender ikke nogen calls på det her map, sorry. Jeg smoker døren. Midt. Nej, Divas, det kan jeg ikke buste, jeg kan. Der er plads, må du gerne, Mikkel. Drop down. Doors. Doors er død. Der er en i drop. Der er en i drop. Han hopper ud af vinduet. Dolan, hvis du ikke stopper med det der, så banner jeg dig helt. Altså, det gider jeg ikke. Hvad gør han? Gå tilbage. Hvor skal vi løbe hen? Lang.
Tænk på orange. Det siger du godt nok, hvad nu hvis jeg tager dem alle sammen? Ah! Eller hvad nu hvis I løber ind lidt? Ha! Løb jer! Jeg ved ikke, hvordan det er. Jeg fik en M4, hvis der er nogen, du vil have. Gerne. Nitros, du kommer bare med det riot der. Det er nu der, det var ikke dig. Hvem vil gerne have den? Hamster. Og så får stop med jeg ikke på dig. Ja. Hvor er M4? Lige der. Dybers hund, jeg er ikke fantastisk fan af anime. Alt taget skider jeg ikke set. Men jeg kan godt forstå, at nogle folk er fascineret af det. Hvem er det, der står på midt? Eller se til ramp? Fuck. Hvor? Oh. 203 drop zone. Hallo. Wow. Okay, han var helt om bagerst, hørt. Tak for det, Michael. Nice. Ah, en doors og en slide også. Ah, det, det er okay. Nick, vi kan sagtens spille senere. Vi har pengene. Ja. On button. Ja. Oliver? Ja, jeg ved ikke hvad der sker, altså, men enten skal jeg leave, eller så skal jeg bare blive ved sådan bare her. Bare blive ved med at rejoin, ja. Altså det er bedre at have dig med de få runder, vi nu engang har, der nu bliver tabt. Sådan, eller pakken hedder. Der var en MP. Har du været med challenge? Ja, altså 5 runder på T-side, så er det godt, hvis man er med. Indtil videre, vi får flere, det gør vi. We can do it. Ja, men ikke lige. Når der står altid en lige nede under i dropzone. Så bare flash ham. Der må jo slet ikke en helt nede bag os der. Det gør jeg, men her står sådan. Og når jeg så har flash. Fuck this shit. Jeg ved. Jeg prøver at jump ham. Så er I nede hot. Ja, minus 9, minus 89. Skynd dig grøn, ind og tør. Okay, nej, en drop down. Han er helt ved 34. Der er en 11 HP. Ham der med over. Kom igen. Jeg kan ikke ramme noget som helst lige nu. Brain free. RIP. Uheldig spil. Nice. Og lad os IK en rundt, så. Yeah. Ikke for mange penge. Kan jeg få en red 9? Oh. BK twist. Oh. Jeg har ikke købt noget. Jamen, hej igen, Dibbers uden Badodo, og jo tak, fordi strøm, det er altid dejligt. Masser af strøm. Så tror jeg, så er det nok en idé, du får på dem. Ja, giv ham pack, så kan han gå ud og dø med den. Typisk. Så det kan vi bare hoppe igennem. De kan ikke ramme alligevel. Det kunne han så. Odense er meget fantastisk, synes jeg. Hvor er det pinligt. Nå, han går bagfra min 53. Rig 9. Nej, ja. Han er 53. Nu kommer de, jeg skulle nå det hele. Der er ikon. Oh, det
Det er fint nok, vi har 5 runder. Altså. Ja. Det er sat. Nu kører vi væk. Vi er kommet så jo. Dybest, jeg gider ikke blive ved med, at du skal bare tage random adresser, det hedder Jeppe Andersen, inden fra, hvad hedder det, Krakow. Du kommer ikke til at gætte det bare ud fra Jeppe Andersen. Det gør du ikke, så du kan lige så godt bare stå. Nå med Jeppe, Jeppe Andersen. Der er stadig ikke nogen af dem, der er rigtige. Du prøver bare igen. Kan man ikke se dit fuldnavn nogen steder der? Nej, jeg hedder Jeppe Fudt Andersen på Facebook. Jeg bruger aldrig mit mellemnavn. Og mit mellemnavn er med på Krak. Der er sådan nogen, der kender det, det ved jeg godt, men... Jeg har det ikke stående nogen steder. Hvordan er vi på B? Åh, jeg ved det, men Gas, lad os prøve at køre tilbage på A. Yes. Nej, Danny, du må ikke prøve, der kommer en pusse. Ah, han er ikke klappet. Jeg troede, du så ham. Jeg så ham, den der røde A. Ah, jamen, jeg havde lige taget min hånd op til... Snak lige pænt, Patrick. Nå. Okay. I guess. Ja, tag Techni Rush B. Bare fordi vi skal ind og have det bomb plant der. Vi burde kunne overrunde dem. Move it, move it! Everyone together! Jeg prøver the flashback. Go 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 go. Jeg smider bare. Jeg planter. Fight. En drop. Guys, fundet bare plantet. Ring. Der er en drop i en dør. Den ligger lige der foran dig. Jamen den ligger på den anden side, og der står en MP, jeg glor på mig dernede. Kom ind bagfra, kom ind bagfra, plus. Nå, søj. Det der med, at vi har flere runder på T, ikke? Det ved jeg ikke helt nok. Hvis vi køber. I know. Så 5 runder indtil videre, det er okay. Hvis vi kan tage de 2 sidste også, så er det perfekt. Yes. Oh. Ja, okay. En Ja, der er en, der prøver på at finde min adresse. Altså, han må det hygge sig med det, hvis han vil, men jeg synes, det spilder tid. What? Der er Nate. Gør. Der er 3 der pusher ud fra, der kommer nok 3 bagfra. Okay, vi har mistet pack, det er fantastisk. Eller ligger den bare i spawn? Nej. Jeg er sådan udenfor. Jeg går ud for spawn. Der kommer... Jeg løber ned i spawn, ja. Jeg er slået. Der er ikke nogen henne ved høn. Der var en i vores spawn. Og kom igen. Jeg ramte det ikke. Ja, de har nok set bomben af dig. Hvad er det altid med dig, eller? Vi bliver nødt til at gøre noget nu. Ham kan jeg ikke se. Det er jo langt fra. Du kan... tid. Altså... Nej, den har ikke mistet en FP på det. Jamen, du kan nå det, ikke? Ja, vi kan ikke nok ind. Ja. Counter-terrorist win! Flashbang!
Og det er min flash. Famous. She's wondering. Vi skal nok få den. Jeg rusher for op zone med... Nå, for hjælp nu. Det er jeg sgu også. Han kan lade os gøre det. This is what we have been working for. Det er ikke en P90, man. Den med tid. Der sidder en lige inde til højre hjørnet. What? Der er en drop. Han er helt 50. Grenade out! Jeg troede, jeg fik ham. Bare løb tilbage med pack. Jeg slår. Undskyld, jeg angreb dig. Her kommer en bagfra. Også en høns. Wow! Høns. Oh shit. Der er en hen med hønsegården. Der er nogen over det hele. Så skal der bare defende, så det skal gøres ordentligt. God dag. Good off, good off. Jeg vil gerne holde det tak. Jeg vil gerne holde det. Jeg går med V. Og det er... Let's go, let's go! Deploying decoy. Nej, vi behøver ikke så mange B. Det er fint nok. God chance for, at de rusher derovre. Ja, helst ikke derovre. Nu kommer drop down. Så er det kommet væk. Grenade out! Drop down, drenge. Jeg slår. En doors, door, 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 doors. Put yourself door, en drop. Altså. This is the job. Ja. En drop. Nice. Nice. Jeg slår, tak til dig. Så runde. Bab 69. Tak fordi I minder mig om, at jeg glemmer at skifte mit det spil, jeg sidder og spiller, så jeg skifter det nu. Hvad har du skiftet? Overlay? Let's move out! Det er mere spørgsmål om, at jeg glemmer at skifte fra spil til spil, du ved, på Twitch. Jeg stod og stadig spil Rocket League. Jeg kan holde B for langt. Jeg ved, at jeg stadig Rocket League. Jeg tænkte, du skulle holde for langt. Jeg godt spammet igennem heroppe bag. Ja, der er nogen. Og der er mange steps her. Ja. Åh, shit, jeg tager på det. Kom mod af på hjælp. Kommer herop. Nej, jeg har fint sammen med Martin. Jeg er fint. Hvorhenne? Drop down. Han går på. Nice for det. Pack er på A. Packen er derovre. De har pack op i Matrix. Han løber ned under. Der er en drop down. Han går ned. Ja. Kommer to op der nede fra. Så nok en lang. Hvordan, hvis du kører band på mig, så kører vi da også lige band på dig. Farvel. Side, side, side. Side, side. Hvorfor skal folk være så toxic på Twitch? Altså, er der et eller andet med, at en, de ikke helt fatter, så går han B. At det, de siger det. Nej, han kommer derop. Hvor er det op? En holder balcony. Jeg tror, de er gået B. Ja, ja, det tror jeg. Jop. Arbejder sammen med det. Det her nede går du igennem noget. Den havde jeg gang med. Han sidste held, er der nogen, der ved det? Har ingen idé. Jeg er ikke sikker på, om jeg ramte ham, jeg har sgu. Diffusing. Hvor fanden er det? Han var op. Oh no.
Sådan lige til venstre for dig, eller? Bare smuk. Defusing the bomb. Deploying that thing. Nice one. Awesome. Åh, skadet for han havde 1500 tilbage ellers. Jamen, Dolan Buddy, jeg er ikke ligeglad. Jeg er træt af folk, der gør det, men jeg er ikke ligeglad. Vand lige rundt. Ja. Defuse du? Ja. Nå. Vi er til en løb. Lock and load. Cover this area. Laying down smoke. Ja, men jeg skal opdatere min driver, det lyder som, de kommer job down. Dreng. De kommer job down, BBB. Fire in the hole. Nice. Godt det der. Nice, mate. Hey, band. Band dybers, ja. Jeg har 5 liv. Jeg har 19. Lang. Så gør du bare et trist menneske. Du bliver bare ved med at lave brugere. Jeg bliver ved med at bande dig. Så gør vi det. Det er så langt, drenge. Han er helt. Jeg ligger her bagved. Jeg har dinget ham. Nice sted, drenge. Så vil han AK. Det kommer jeg så AK her. Hvor du smed en M4, det er jeg glad for. Må jeg kære over? Hvis du kan bruge den, så ja. Han må da gerne fortsætte. Altså, det er yderst meget kedsomhed at lave nye Twitch-accounts for at flame. Det er jo bare... Det er trist. Er det ham, der dolar, der bliver ved med at lave nye accounts? Nej, det er ham, der hedder Dybers. Jeg blander ham, altså der er ikke nogen mercy for mig. Hvorfor holder du hopster? Jeg kan godt holde drop det der. Og der er en lov. En der går midt. Ej, jeg ramte dårligt der. Wow. Jeg rotater tag. Guys, de kører tilbage, de kører tilbage. Han er taget ikke under, så han løber tilbage. Jeg bliver. Ja, helst. Var det en person her? Der er også slang. Der er en oppe. Ja, der var en, der fik mig. Der er en drop. Han er ikke hoppet ned. Ah, det er en fucking MP, mand. Jeg er bare safe. Han er bare safe. Det drop fremover, den er ikke så god. Det er nok holdt drop. Dummer. Op. Snak det der. Har vi ikke stadig penge til at få os op? Vi vil gerne have AB. Jeg shooter åbenbart med den, så jeg skal ikke have. Jeg har ikke hørt et eller andet, jeg har ikke. Der, vi bliver så nødt til at købe, de får bare runder. Let's go. It goes out. Og vi vil gerne bruge nogle flere diffuse skits. Det er okay. Jeg holder bare job, dude, jeg holder bare job. Nej, det er ikke, du skal spamme her. Flasher her, de flasher her, dreng. Ja, de kommer her, dreng. Jeg er ved til et år. Der er en drop dinkt. Lige fjæser. Nice. Der er en inde på site, en inde på site. Åh, for helvede, det er grenade. Oh, what? Nå, har jeg fået en AP. Der er en inde i drop. Jeg tror, de har trukket sig. Og dog. Jeg tror aldrig, jeg har lavet så godt et flip. Kom job. Jeg ved, at det lyder som... Dreng, de falder så ved, tror jeg. Jeg kan heller ikke se ham, der har... Jeg går op på A. Vandt han. Fald nu på CT Ring. Er der en? Nej, jeg har ikke set nogen. Jeg har som der dinkt. Klar? Jeg går en mere over på A. Ja, der er en tag. De planter af, planter af. Ja. Okay, der er en tæt på til højre for dig, Twist, med de der planker.
virkelig løbe, hvor du kigger. Er det over? Nice. Godt det der, godt det der. Okay, beskyt ham, han fuser. En mere. Han gør det fuse. En hold. Den sidste er nede, han er nede. Han står med en AWP nede. Han kan ikke se det derfra. Jeg kunne ikke nå ham. Bare flash, ja. Flash er det fuse. Han kommer op på site, han kommer op på site. Dude. Runde 5-7. Du har ikke tid. Fuck. Oh my god. Det er fantastisk. Dreng, husk nu, at du får købt det fuse kit. Så har du i hvert fald meget tid, meget mere tid. Det er ikke så meget det, det er jo mere, I holdt ikke hinanden der, det var ikke fantastisk. Jeg tror, vi er nødt til at køre en halv IK rundt. Jamen, vi skal køre en fuld IK, vi skal have penge næste gang. Så håber vi på, at Oliver ikke time out. Så skal vi til at have nogle runder. Ja, hey, kan du booste mig, hvad er det, drop zone? Jep, skal jeg nok. Kom her. Fuck, jeg blev stuck. Der står to deroppe, jeg blev stuck i loftet. Det fucker mig helt op. Ja, der er to der. Ah, der er en, der står og venter på min rotation. Jeg blev stuck i loftet, så jeg hverken kunne gå ud, op eller ned. B9. Fuck. Bomb has been planted. Og se om du kan nakke en, før du åbner. Okay. Han køber ikke? Jo, vi køber. Skal jeg tage fandme med smidt kit eller M4 med ud? Jeg har brug for nogle kits. Ej, jeg har 3 nu, det er okay. Let's go. Jeg kan høre en flash her. Deploying flashbang. Er der en til at droppe? Han er hoppet ned nu. Flashbang. Han kommer ud og droppe. 2 drop, dreng. Er den nu twist? Det er der. Okay, jeg bliver slået. Han slår. Oh my. Laying down smoke. Smoke. Throwing flashbang. Bomb has been planted. Fuck. En med sten, en sten. Der står også en om til venstre. Ja, den sidste. Grenade ice. Jeg slår. Hvor lå drengen her? Kan I tage AWP og M4? Defusing the bag. Jeg skal nok tage AWP'en. Bomb has been defused. Counter terrorist. Jeg slår drengen her. Hvem skal have M4? Eller AWP. Jeg kan godt have det igen. Åh, oh, tak. Move it! Det var en vigtig runde, det der. Så skal vi have nogle flere af. Jeg tror, de er kukket den her. De er ikke rigtig presset, så... Ah, så de kan de har købt. Der var lige flash og smoke det hele herovre. Ja, det er også molotov og nail. Drop down. Er der ikke nogen om ud af? Der er støft drop down. Sørg for, at der ikke kommer nogen ud af Matrix. Ja, han fik den. Hvor er der står en helt nede bagved til venstre. På long. Throwing a grenade. Jeg sætter mig op backside af, holder den, så kan du gå med op med hjælp. Pas på. Free, jeg bare ikke dem smoke, jeg kan ikke se ham, men han er lige der. Ring ind lige på A, please. Åh, der er en, tak. Der er en over på A. Ja, kom med. Ja, nej. Deploying flashbang. Nægter sig ikke. Sorry, man har den kom. Han ramte heldigvis ikke. Det var da godt.
Nu er jeg kørt det. Lidt uheldigt aim. Aim. Altså, det er godt, du bliver her. Ja, men jeg ved ikke, altså det er sådan... Nogle gange, så hopper den af. Jeps. Sådan er det jo. Ja, det er godt tidspunkt, skal... at den holder ved. Går de nok til næste runde, og hvis vi så kan vinde næste runde, så står det godt. Aktivt. Det går i. Det betyder meget, at det er 5-5 og ikke 4-5. Jeg har ikke set noget som hedder storm. Okay, der er en i normalt af. B. Ja, der var en, der rushede ind i to. Han er henne på side. Der er en på side på B. 2 B. Der er altså en lang. Der var en, der hoppede ud af drop zone. What? Han er død. Han er VP, hvis du... Fuck dig. Drop down. Det er kun pack. Nice. Der er muligvis drop zone. Ikke Russian. Han er der, han er der, han er der. Ja, drenge. Godt. Nice. Vigtigt, det der. Jeg kan nå den. Ah, sorry. Jeg har kørt drop. Kan jeg få et drop? Jeg vil gerne have en. Jeg skal nok drop den. Nu har jeg brugt den. Sorry. Hvad skal jeg bruge aimbot til at hjælpe fra Thailand? Der er ikke noget sjovt ved det. Kan jeg Cortex? Må jeg kalde få den der M4? Så hvor jeg kom. Tak. Deploying decoy. Der er dobbeltplads nede. Incendiary up. Midt. En til. Der er en, der er rushet. Flashbang. Han kommer op bag ved Matrix. Der er en til. Vi rusher alle sammen midt. Ja, det er væk. Ball rush. Midt. Ja. Nice. Der er en, der minus. Nice, drenge. Er bomben set? Han er på side. Tag min AV, tak. Okay. Jeg er på side. Nice. Drenge, de købte den her. Så nu burde jeg gå. Ellers, håber jeg. Eller forspøj, eller et eller andet. Kan jeg få det et ser du vide. Hvis der er. Ja. Tak. Men hold da op og har ham der. Carrycast, der carryede dem ret meget. 32 kills. Det er garanteret også, han er garanteret Eagle, og så de andre er GN1 eller sådan noget. Gen 4. Ja, der er fandme ondt af ham, hvis han tager af den her. Ja. Man får lidt ondt af ham. Der er ikke noget at se herovre indtil videre. Masser steps her, masser steps her. Der er lige blevet flashet her, tror jeg. Her, dreng. Kom og drop down. Ja, drop down, dreng. Hold op. Jeg har pack. Der er ikke eneste, der har fået ude long. Oh shit. Jeg ramte ham. Guys, de er ude ved pack, en ude pack. Pack ligger ude med. Dig. Så er det nu, du skal hjælpe. Quist. Kom her. Hvis vi skynder nu. Kom her. Nej, stop. Sidste er jo fedt. Jeg tror, det er jo. Throwing a grenade. Pas på. Nej! Kom igen, hvor meget ramte du for? Det er ikke godt det her. Nej. Nej, og jeg lige crashed. Der får os, er vi ikke? Jo. Det bliver vi nødt til. Har en 1 HP tilbage? Nej, han havde 30 her, tror jeg. Kom an for, vi havde ramt ham. Lock and load. Hold this position. Han kom nu, lad os gå der. Jeg kan høre nogen her. Der kommer i hvert fald nogen long her. Oh my fucking god. Fuck. Der er en på 22 liv. Der kommer hen til dig orange. Der er en MVP på dig. Han løber mod A-side. Han slår. Bare hold jer sammen.
op. Jeg slår. Hold væk. Han er MP bare, så du ved det. Grenade out! Jeps. Flashbang. Rocket. That's the spray down here. Fire. Fire. Yeah. Aslo, nice. Keep it. Bare prøv. Ja. Okay. Nice, nice, mate. Det er vigtigt. Der ligger en MVP til højre. Ja, jeg ved godt, hvor den ligger. Det var bare nu skulle jeg lige have det fused. Ja. Det kunne også med MVP og alle musikker. Nice, nice clutch. Ja, helt vildt. Godt lavet det. Kan jeg få et drop eller noget? Ja, jeg dropper. Droppen er. Hvor er det intenst. Det var så vigtigt en runde. Ja, det var virkelig vigtigt. Hør du se? Nu får du det godt. Ja, fordi jeg lige har haft vundet en runde, så nu er de nede til IKO. De forårser nok. Eller forårser, ja, hvis de forårser, så har vi i hvert fald 15 runder. Yes, der kom flash på, når der var nogen høj også. De går af. De går af. Ah, jeg blev rushed ud. Satans. De er allerede kommet op af. Der er en, der har AV nu. Der er ingen armor, jeg kan ikke gøre en skid der. Ja. Kan ikke løbe op ad. De løber alle sammen derovre. Alle sammen? Ja, der er også. Ring, kom nu. Lang. Pækker, hold pack, hold pack. Til højre, til højre, til højre. Pækker nede. Resten lige er derovre. Nå, så kommer han bare ind. GG. Ej. Nå, vi, ja, vi bliver nødt til at force, jo. 15-15. Vi går efter det. We can do it. Det gør nok en fucked økonomi, de har. Nu er der bare, nu kører vi den defensive og ikke andet. Jeg håber, vi hele tiden gjort. Det har vi hele tiden gjort, synes jeg. Let's go! Ved vi svage på A. Laying down smoke. Er der en, der kan booste mig her ved træet? En lov. Jeg slår. Ja, nice. Step skal ned, step ned. Nej! De går af igen, de går af igen. Ja. En skridt 79. De går op ad toppen der. Op til... Dong, eller hvad fanden der hedder. Om bag plankerne. Der er to. Fuck. Der står en inde ved den. Ja, nice try. Nej. Ej, close. Nice try. Ja, yeah. Okay. Tak. Nå, lad os lige se på deres ranks en gang. Nå, de er ranked ring. Fuck. What? Han var dygtig DMG så. Ja. Yeah. Åh, ja, ja, vi de-rankede begge. What? Hvad? Masterguard in lead. Nej, jeg fulgte. Ja, de-rankede til MG2. Var det fulgte, der lige ved, eller? Nej, nej. Hvorfor skulle jeg lige, hvis jeg sidder og streamer? I know. Det vil være underlig. Altså, jeg spiller igen. Nogen, der vil med? Jeg springer over. Jeg springer også over. Så tak for spillet. Ja, tak. Ja, tak. Jeg mistede lige sådan helt alt. Min livsglæde ved at give rank. Slap af. Nej. Jeg filmer nu. Fair nok, du må hygge dig. Off.
Det var godt nok tæt. Så er du kun også to. Nå. Men hvis du skulle spille komp, så vil jeg lade dig være i fred. Jo tak. Nå, held og lykke. Jo tak. Tak for follow, bare Ulven. Det var da dejligt. Ej, jeg debankede også. Det var da træls. Jeg må hellere lige forrette min rank command, så. Jo tak, kæde på. Jo tak, jeg er også glad for at spille. Hallo? Goddag. I kan tage til orienteringen. Det er med jer, der skal med til spil, og så skal vi da spille lidt. Kasper, jeg har lige skrevet en TS-IP'en her til dig i Skype. Bare lige kom ind, så trækker han dig nu. Ja, det er ikke så længe, Party King. Tak, Gildebo. Hallo boys, jeg kommer Skype senere, jeg skal lige spille Go. Nå, jeg går ud fra... Der er ikke flere, der vil join. Skal du være med til at spille? No. Hallo? Hej Kasper. Hvad så? Og så Ulle. Vi rykker også lige Ulle dernede. Fint. Ja. Let's go. Eller hvem er Ulle? Er det hjerte eller punkt? Så er du på cooldown. Get wrecked. Oh. Really? Hold lige 2 sekunder. Du kan ikke spille med os, du er på cooldown. Nej, hallo boys, jeg kommer... Jeg kommer lige på min egen account. Nej, jeg kommer på en anden. Jeg er på vej ind på min anden. Hvis den ligger over DMG, kan du ikke være med på den. Jeg vil gerne spille den noget på min egen rank. Kan jeg gøre det, når den er guld, så? Nej, det går. Ja, det er fordi min egen, den er lem. Jeg har lige en anden account her. Indeed RIP Labs Gaming, indeed RIP.
Well, det går nok. Kan altid bank op igen. Jeg ønsker snart. Jeg ønsker snart. Jamen jeg sidder lige og venter på min ven, han svarer. Nej, nu er der beskæmming. Jeg tror bare, vi tager Hamstern Philip med igen, og så... Jeg ved om jeg vil gerne i gang med at spille nu. Godt bare tage Hamstern med, for min skyld. Nå, vi har lige spillet Cobblestone. Kan vi sætte den på i stedet for? Sådan er det jo, Goofy. Jeg har særligt brugt i en masse før. Op, drenge. Ready. Der er ikke så meget ved de maps, altså det er bare skyd folk. Deres personlige rubber tilbage. Forfutter, let's roll. Yes, det blev super fint. Wow, I kan slet ikke høre. Wow, I har slet ikke kunne høre, hvad jeg har sagt. I kan høre, hvad jeg siger nu. Co się usuwam cię ze znajomych? Co cię trafi? Ej, wersja. Dałem mi raza, przecież tam był. No, jel sam nie wkrótce. Był miraż, był warunek. To już nie moja sprawa, masz więcej godzin niż ja. Więc zdać wszystkie mapy. Ta mapa jest w ogóle gównem. No dobra, jest, ale Gaben wybrał. Moja wina, że taki Gaben jest. No nie, to twoja wina, człowieku. Cię usuwam ze znajomych. My to na 100% przegramy. Puśćcie znają mapę. 100% nigdy nie jest możliwe. Dlaczego atakujesz swoich? O, ktoś chyba tego ma problemy z łącznością. To chyba nie dojdzie. Ta inna dostał skrytu chyba. To jest tutaj. Pójdę? Måske ikke kommer. Jeg skal tage mig på en dag, som du skal gå resten. Tror du, vi kan duplikere lige så godt spil på SU, som i går? Åh, det håber jeg da.
Tænk dig om det. Det ved jeg ikke. Comeback var spillet. Det meste af spillet, så det håber jeg ikke. Det er fast med lidt. Jeg er fast med lidt. Ja. Jeg er ikke lidt så glad for at vise min egen. Jeg har ikke lyst til at høre på russisk. Jeg tror, det var russisk. Ja, det lød russisk. Jeg kommer ikke til at streame her fredag eller lørdag. Måske kan I en søndag. Danny, hold nu mund derude, mand. Jeg kan høre Danny hver gang jeg spawner. Good luck, have fun. Jeg ved, at der faktisk er aber derude, hvis man går i et mode, hvor man kan gå udenfor mappen. Hej, drenge. Fisk. Hvad så? Er du ikke kritisk? Men jeg kan ikke komme ind. Og mit teamspeak, de virker ikke helt, så jeg kan ikke komme ind. Okay. Så vi snakker bare her, hvis vi lyst. Yes. Det er kun ham, der ikke er kritisker. Nej, der er to værger. Nej, det vidste kun, hvem er den anden. Nu har de jo sendt navne, men det må næsten være Blinder og Pia Senpai. Jeg er på TS. Nå, jeg kunne ikke forstå, hvorfor jeg blev ved med at høre dobbelt, så fordi en stream havde tændt. Så er det kun Pia Senpai. Jeg havde B. Jeg kan lige tage nogle hoveder. Det er fint. De er på B. Bum med B. Fuck, der sidder en T op. Ja, der. De planter. Hvad fanden er B? Det er nede med mig. Det er bare det der. Bare det fuse. Det fuse, de har den anden helt derude. God runde. Let's go, people. Futte, er du der? Ja, ja. Nice. Det er bare nice, du er der. Ja. Der for satan. Der spillede allerede 10% bedre. 100% bedre. Jeg tror jeg kan høre dem ved connect. Uden at være sikker, tror jeg. Da. Okay, de får også det. Well, okay så. Gik ikke som planlagt. Arh, jeg skadede mod 98. Jeg kan ikke finde ordentligt med her. Nej, bare safety en UMP eller hvad det hed. NPC mener jeg. Faktisk Clubs Gaming var det min banhammer. Jeg gider ikke sådan noget der. Spil af decoy. Kappa. Tag en ikke.
en, der kan gribe en pistol. Grab your gear, let's go. Nej, der er 4 af, der er 4 af. Jeg har lige set 4 af dem. Det er det der lille rum. Nice, det der blinder. Sidder helt sikkert inde i en smoke. Må jeg nå på en? Er en ninja eller ikke? Er en ninja? Er det dig, Naruto? Ja, han kommer, jeg kan ikke nå ham. Nej, jeg er fuld. Han er sendt her. Kom så, fuld. Jeg tror ikke, jeg når den her. Du er fuld. Jo, du når den. Du er for vildt, fuld. Du når den. Jeg når ikke at springe. Ja, nice. Fuck, det for vildt, Fule. It's kun for ninja. Tror jeg lige. Så har de mødt med jer, Teamspeak med mig. Men de fik bombplant, så jeg tænker, de har råd til at købe igen. Det er ikke det, der. Patrick, man kan høre, når du skriver. Ja, det er fordi, jeg skruede ned på min voice activation, fordi I ikke rigtig kunne høre mig tidligere. På et tidspunkt. Jeg skal lige skrue den op igen, fordi jeg skruede den alt for langt ned. Der er en, der rusher ind på B. En til, en til B. En med B. Jeg er på vej B. Jeg er på vej B. Wow, det er skidt. Den der B. Så er en op på. Der er en backroom. Der er en, der er bombe på. Han har 6 liv oppe. Den ene. Sidste er bombe på. Den sidste er ovenpå til venstre, han er liv. Prøv at begynde til venstre der. Nej. Godt, nice. Det der. RIP. Nej, du når den. Du når den for vild. Det er nogle tævesrunder, men vi får dem. Godt knife. Tak. Gubi, det er begge dele. Altså, både mig og Polar, vi ansatte Guardian TV. Jeg scroller lige ned fra min voice activation. 2 sekunder. Eller også op for den sådan der. Nej, vi har ikke noget team, vi spiller ikke. Vi er producers. Polar, han er faktisk ansvarlig for hele EU. Vi går, at det er jeg er assistant producer EU. Nej, helt ærligt. Vi spiller ikke. Polar, han sidder og tager tommelfinger. Han er inde på 100 ting. Han tager tommelfinger lige. Har 20 af ting. Ja. Nice af flashbang. Futte, han står op i snipers nest. Ja, jeg har ikke tænkt mig at blive. Fuld for fanden, det kan jeg godt spille mig. Det er to nede på B-site. Nede på site B. De B. Nice. Der er nogen, der er bombe på. Wow. Her er en her. Fuck. Åh, oh, han er lø... Kom ham til out på hovedet. Ham til outen er på dig. Nu til defuse nu. Du har ikke noget kit, du har ikke noget kit, dude.
Kom igen. Kom igen, mand. Wow. Han har 10 liv. Jeg har skadet ham for 90. Du kunne ikke have været død af den fucking nade. Ja, jeg var stemt egentlig for, det sidste valg. Jeg har lige spillet nogle pistoler efter jer. Bare et spørgsmål, var så jeg lærer det bedre igen. Go, go, go! Jeg stemte på ingenting, fordi jeg er et lille 17-årig kid, der ikke fatter en skid. Lige præcis. Også dig? Jeg er så 22, men det er fint af. Nå, du er 22-årig kid, der ikke fatter en skid, eller hvad? Ja, ja, lige præcis. Det var godt. Der er ikke noget CP. Jeg stemte Dansk Folkeparti. Jeg kunne se en af. Der er en af. Det er lækkert, det der, drenge. Der er nako nede af mig. Rip. Jeg tror, der er en, der kommer væk. Han er faktisk væk. Åh, jeg er nede. Det er en udtryk, der. Jeg kan stadig komme af. Der kommer to ind ved det der. Oh my god. Der kommer to. Hallo, seriøst bror, jeg er fucking ked af det. Jeg troede, det var en enemy. Det var ikke så godt. Ej, jeg er seriøst ked af, HB. Hvad gør vi her? Fyrer vi op på en IK eller Forza? Forza. Hey Pia, kan du ikke lige booste mig herop? Jo, ja. Helt sikkert. Vinduet der. Oh. Fuck, du er tyk, mand. Han løber B'er. Jeg kan ikke se nogen. Også der B. Nej, der kommer ikke noget. For helvede, man. Det er en tese, der er med at drenge rulle på. Sæt af. Jeg kan B. Tag kun. Ja. Sneaky peeky like. Sådan, fugle. Skat 65 planter. Kom så, piger. Jeg går helt ind bagved. Ja, han kan ikke hoppe ned, fordi han kun har 12 lige. Sidste er helt ind bagved. Ja, han er nok inde i rummet til venstre. Inde til højre bag den røde. Arh, der er sød, mand. Nødt til IKO igen. Ikke køb en skid. Jo, vi har da penge til lige at købe lidt. Sådan. Nej, ikke fuld. Nej, piger får også gas, ikke?